man har et standpunkt, til man tager et nyt, eller hvad? Det er faktisk så unikt, at jeg kan både tie stille og synge i aften. Og det vil du se lige om et øjeblik, hvordan det kan lade sig gøre. Nu ser du et øjeblik, og der er jo mange seere, der nok sidder derude og venter i spænding lige nu. Hvor lang tid skal vi vente? Jamen altså, skal vi så ikke lade jublen bryde ud og lade overraskelen komme frem her? Jeg skal lige give tegn til mine kollegaer. Nu vil jeg gerne give ord til Dansk Folkepartis pressechef fra samtidig. Er det chef Søren Søndergaard? Ja, man har. Jeg vil egentlig kun sige noget ganske kort, inden jeg giver ordet til Morten Messerschmidt igen. Morten er jo fra 1980, og vi har prøvet at finde noget musik fra det år, Morten var født, som måske kunne bruges i den her sammenhæng. Jeg hører nok til dem, der synes, at efter 77 er der ikke rigtig lavet noget musik, der dur. Men vi har fundet en lille lydsnas. Den kommer lige her om et øjeblik. Se, det er som i... Som I kan se, så